alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Så i dag, der skal vi noget sindssygt spændende, synes jeg selv. Vi skal nemlig reagere på mine gamle videoer. Og det skal nok blive interessant, fordi at hold nu op, har jeg mange virkelig pinlige videoer. Nu har jeg jo været i gang med YouTube i mange år efterhånden, og jeg har filmet alt fra beauty-videoer. Altså engang var jeg beauty- og fashion-youtuber, det er ikke mere. Nu tænker jeg selvfølgelig også, at I skal kigge på. Så hvis I gerne vil have en part 2, jeg har faktisk lavet sådan en her video før, så en part 3, så husk at like den her video, så vil jeg lave det til jer. Men ja, jeg er sådan lidt nervøs. Jeg tænker, vi starter med den her, som jeg filmede med Ole. Den her, den kan jeg godt huske. Lige nu er jeg sådan, hvorfor? Hvad tænker jeg? Sådan ærligt, hvad tænker jeg? Hvorfor lader jeg den ud? Det forstår jeg ikke, og det kommer I sikkert også til at tænke, når I ser den, fordi det er det mærkeligste. Den hedder også min mærkeligste video. Lad os se. Det her er sikkert en video, der ikke kommer ud. Det her er sikkert en video, der ikke kommer ud. Jo, det gjorde den. Wow, min hænder er røde. Jeg har... Jo, jeg ved det. Jeg tager den der, ja. Ej, hvor er jeg glad. Nej, det er så forfærdeligt. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Så i dag har jeg Olivia med. Vi skal i den her video. Hvad skal vi, Olivia? Vi skal synge. Vi skal synge. Ah, det er løgn. Vi skal synge. Vi skal simpelthen synge. Ola og jeg, vi kan ikke synge. Hvorfor ikke? Vi tænker, vi har et kæmpe talent. Kæmpe talent inden for sang. Vi tænker, at sætte op i X-Factor. Og så tænker vi, prøv at det er søndag. Vi var ude og gå en tur lige først. Tænker bare, prøv. Med sang, og det lyder bare mega godt. Mega godt. Og folk kommer sådan hen til os og sagde, prøv at vi er simpelthen for gode her. Åh, gud. For dårligt. Så vi vil egentlig bare synge i dag. Vi har nogle lyric tekster her. Jeg er sgu ikke sikker på, om den her video nej, kommer op. Nej, den kommer nok ikke op, så... Men hvis den gør så... Ja, godt, det er så fint. Nu skal vi bare til den. Altså, nu skal vi til den. Nu skal vi høre og synge, okay? Kom nu. Vi har ikke bare bestemmer nok. Ej, hvor er det pinligt. La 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 la. Altså, det er simpelthen for pinligt, det her. Jeg har faktisk... La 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 la. Feeling like I'm breathing. Prøv at vi tager en sang lige. Ole, det går ikke. Jeg skal op i de høje toner. Vi tager radioactive. I'm breathing up to ash. Ej, nej, spole lige over det her. Det kan jeg få det. Jeg får simpelthen dårligt. Jeg får det dårligt. Det gør jeg. Altså, jeg tror ærligt, ikke? Jeg tror, at vi er de sjoveste. Og vi er bare så kiksede. Så pinligt for os selv, at vi lægger det her på YouTube. Tænk bare, ej, det er så godt det her. Det er simpelthen, at folk vil grine med os. Det er det. De griner ikke af os, de griner med os. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ja, det var ikke godt. Det ved du også godt selv, ikke, Fiske? Så, hvad er det? Jeg undskylder for, at de spejler sig. Hvad laver? Hvad er det her? Var det hip dengang, eller hvad? Fuck, det ser grimt. Ej, nej. Vi kommer solbrillerne. Nej. Jeg vil have kebab, jeg vil have kebab. Du vil have kebab, jeg vil have kebab. Jeg vil have kebab, jeg vil have kebab. Giv mig en bil. Okay, prøv det. Giv mig en bil. Op, und, op, jeg hedder Olivia, jeg vil... Nå, jeg tror simpelthen, det var nok for den der video. Vi skynder os ud. Olivia, hun bliver ikke glad, når jeg har lavet den her video. Hvor mange af jer har set den her video? 10.000 mennesker. 10.000. Den er offentlig. Den er offentlig. Den gør os privat lige med det samme. Sådan der. Vi ser min hverdagsrutine. Det gør vi. Ja, det der close-ups der. Og ja, hvad sker der lige for det der flimmerhår der? Det er flot, Josefine. Det er en god frisyr i hvert fald. Ej, jeg kan godt huske den der concealer. Hvad er det, jeg har hernede? Jeg blev ved med det. Okay.
okay, kan I huske derude? Piger, kan I huske elf-kittet? Ikke sige, at I kan huske det. Ej, var det det? Var det, er det min øjenbryn? Er det min øjenbryn simpelthen? Åh, godt. Dejligt. Skal vi lige se the finished result? Wow, girl! Meget, meget spændende video og sådan noget. Jeg tror, mange fik noget ud af den. Nej. Mød min store søster, Rebecca. Den skal vi se. Hvorfor er det sofa der på? Det er så meget, Elvise. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige har kommenteret på mit meget smukke makeup, men hold nu op. Det er... jeg ved ikke, hvad det ligner. Altså, det er jo forfærdeligt grimt. Jeg tror, vi sidder. Er vi ikke på ferie? Kalmar. Okay. Ha. Hvad med hatten? Du ligner faktisk lidt sådan en, det ved jeg ikke, det er også lige meget. Nu er det også min første gang på YouTube. Ej, hvor akavet. Nu er det også min første gang på YouTube. Det er en ære. Det er en ære. Så tak, Bix. Den sejeste af alle søs, nu jeg har ikke vækst. Hvad sagde du? Den sejeste? Beskriv hinanden med et ord. Okay, mærkeligt. Jeg vil også sige mærkeligt. Hun er stadig mærkelig den dag i dag, så det er jo ikke noget nyt, jo. Smuk. Nå, smuk. Min fod. Hvad gjorde jeg? Åh, jeg nøs, og så gør jeg noget forkert med min fod. Okay, vi gider ikke se mere af den video, den er virkelig, virkelig kedelig. Altså, vi kan se herovre, så min mor, hun er fuld gang med at træne, så det er... Hvis I hører nogle mærkelige lyde og sådan noget, så er det bare det. Så jeg tænker, vi ser to videoer mere, og så slutter vi. Og jeg har fundet den her, som hedder Spa-dag med Livi. Den er super pinlig, så den ser vi. Okay, vi prøver lige igen. Hvad laver vi? Og så tager vi den her klemme her, og så laver vi bare sådan et her brudt heroppe på et hår. Og så er vi sagt med Reddy. Fuck, jeg ville være flot sådan her. Ole, hvor hun greb. Nej. Rigtig godt ind i porne. Jeg ved lige præcis, hvad jeg snakker om, jo. Ja, lige præcis. Hvad laver vi med vores liv? Sidder vi der og hygger. Ja, det var... Jeg har ikke så meget at sige. Spændende video. Okay, jeg tror faktisk bare, at vi siger, at det var det. Hvis I gerne vil have flere, hvor jeg reagerer på mine gamle videoer, så du skal give den her et like. Så håber jeg, at I synes, at den her video har været underholdende og sjov. Husk at subscribe til min kanal, det vil gøre mig super glad. Ja, så ses vi bare i min næste video. Hej hej!